Nanna Kappels colombianske mor i Sporløs. .000 udenlandske adoptivbørn har gennem de sidste 30 år fået et nyt hjem i Danmark. Nanna er en af dem. Hun kommer til som helt spæd født af en colombiansk mor. En mor, hun i dag meget gerne vil møde. Velkommen til Sporløs. Nanna Kappel er 24 år og kom til Danmark fra Colombia, da hun var 2 måneder. Hendes danske adoptivforældre har altid talt åbent om adoptionen, og de har bakket op om hendes ønske om at finde sin biologiske mor. Ikke nok med, at jeg ikke er blevet født af mine forældre. Jeg kommer fra et helt andet land. Der er 2 måneder af mit liv, som jeg ikke kender noget til. Der er nogle traditioner, en kultur og en befolkning, som jeg egentlig biologisk er en del af. Jeg kan jo ikke selv huske noget, men jeg har en hel mappe fyldt med adoptionspapirer. Mine forældre har gemt, mine adoptivforældre hedder det så. Min mor og far har gemt helt fra de startede med at søge om adoption. Hele den her proces har de gemt, og til sidst så står der så et papir med bare min mors navn på. Farens navn er ukendt, men der står min mors navn. Beatrice Murcia. Nanna, som dengang hed Amparo Murcia, blev født på børnehjemmet Gran af den colombianske kvinde. Hun har kun haft navnet på sin biologiske mor at forholde sig til, og det har betydet en masse forestillinger, som dog med årene er blevet mere realistiske. Jeg kan huske, at hun må nok have boet i et stort, fint, hvidt hus. Måske har hun været prinsesse, man ved det ikke. Måske har hun et eller andet. Og senere hen er jeg så måske blevet for realistisk, og der tænker jeg, der er min mor nok. Under de vilkår har hun nok været prostitueret. Hvorfor jeg er kommet ind på den tanke, ved jeg ikke helt. Helt præcis, hvorfor det lige skulle være prostitueret. Hun kunne jo lige for sig have været rengøringskone eller et eller andet, men jeg har nok valgt den laveste fællesnævner. Nanna er ved at uddanne sig til lærer på seminaret i Holbæk. Hun bruger fritiden på kæresten Benjamin og en forening for adopterede børn fra Colombia. En forening, hun selv har været med til at stifte. Vi kan bruge hinanden til altså alle de tanker, jeg har gjort mig, som jeg egentlig har tænkt, det har været unikt. Det er ikke mere, som jeg tidligere har nævnt. Og det tror jeg egentlig, at det viser sig, at det har alle de andre også gjort. Jeg synes altid, jeg har været åben omkring min adoption. Jeg har aldrig haft grund til andet, og har altid fortalt, hvis jeg har set det nødvendige, eller har haft en mulighed for det, at sige, om jeg er adopteret fra Colombia. Så dem har jeg mødt masse mennesker, der har spurgt sådan forsigtigt. Man kan se det i folks øjne, når de spørger, hvor kommer du fra? Så er det ikke Gørlev, en lille by på Sjælland, de snakker om. Så er det ikke der, hvor jeg er opvokset. Det er ikke det, de mener. De tænker på de sorte hår og de brune øjne. Velkommen til, Nanna. Tak. Du har længe gået og overvejet og vurderet og drømt om at finde din biologiske mor. Hvis det nogensinde skulle lykkes dig for at finde den her biologiske mor i Colombia, hvad er det så, der er så vigtigt at få svar på? Hvorfor hun gjorde det. Hvorfor hun bortadopterede mig. Ikke bebrejdende, slet ikke. Det er slet ikke negativt ment, men en nysgerrighed, hvorfor hun blev nødt til at gøre det. Jeg tror, det er, fordi hun blev nødt til at gøre det. Men hvis du en dag skulle stå over for den her kvinde, som jo i virkeligheden er fremmed over i forhold til dig, hvad så er det vigtigste for dig at fortælle hende? At jeg har det godt. At jeg lever stadigvæk. Det er måske også jeg tænker på, om hun lever, så hun må vel også måske spekulere over den slags ting. Så jamen ja, om at jeg har det godt, og at jeg har fået de bedste muligheder, og at det tror jeg, at en biologisk mor ville bekymre sig om, eller... Føler du dig i virkeligheden en smule taknemmelig over, at du måske netop blev udvalgt til at blive bortadopteret? Meget. Altså det kan jo ikke... Som jeg også sagde i indslaget, jeg tror, at hun har måske ikke haft det så nemt, så det vil jeg jo heller ikke have fået. Og det har jeg nu selv, altså her i Danmark, så jeg er da meget taknemmelig. Meget. Den mor, du har haft her i Danmark, din adoptivmor, hun døde for nylig. Ja. Og jeg ved, at det har været et meget stort ønske for dig, at de 2 kvinder, nemlig din mor og din biologiske mor i Colombia, skulle møde hinanden. Ja. Hvorfor har det været vigtigt for dig? Jamen, det har været vigtigt, fordi at jeg tror, at der er et bånd. Det gør jeg med forestillinger om, at der er et bånd mellem mødre. Og hun har jo givet sit barn væk i håb om, at de vil få det bedre. Og der tror jeg, at man tænker på, at jeg håber, hun får en familie
med far og mor, men mest at moren tager sig af, og omvendt ville min adoptivmor, hedder det vel så, min mor bekymrer sig om, eller tænker over, har måske gjort nogle tanker om, hvor jeg kom fra, og hvem der så har. Sådan, så et eller andet møde og udveksling, sådan så de ved, kender hinanden. Jamen, ja, det har været. Nu kom du jo til Danmark som helt lille bitte, og man kan sige, at det har været dit liv hos adoptivfamilien, hos din familie her i Danmark. Hvordan har det været at vokse op som adoptivbarn fra Colombia? Det har været dejligt. Hvordan har det påvirket dit liv at være adoptivbarn? Ja, udover at jeg ser anderledes ud fysisk og har været meget mindre end alle andre altid, så har det da været har det været fint, og det har været dejligt, men jeg kan godt mærke, at den her netværksgruppe har betydet meget for mig at møde andre, som også er adopteret, fordi pludselig i det forum, jamen så er det alle de tanker omkring at være adopteret, der kommer til udtryk, som ikke gør til dagligt. Hvad ved du egentlig om din biologiske mor? Jeg ved et navn. Jeg kender et navn, og så har jeg en idé om, jeg kan ikke huske, om det står i papirerne, men at hun skulle være født på det børnehjem Kran. Ellers så ved jeg ikke noget. Der stod farens navn ukendt, så. Nana, vi begyndte med at kontakte den adoptionsorganisation Danadopt, som du kom til Danmark via, og vi kontaktede også den danske ambassade i Colombia. Begge steder, der oplyste man, at Colombia er et meget svært land at lokalisere mennesker i, og de anbefalede os, at vi selv skulle rejse til Colombia. Torben Skov og vores tolk har 2 oplysninger at gå efter nu. Navnet på Nanas mor og navnet på børnehjemmet, hvor hun blev født i 1979. Så være her. Børnehjemmet er klar. Buenos días. Buenos días. Buenos días, ¿cómo está? Tenemos una cita con la señora Jimena Lleras. Permítame un momento. Bueno, gracias. Sí, gracias. Hola. Hola. Muy buenos días. Buenos días. Buenos días. Torben Skov. Soy periodista de Televisión Danesa. Jimena Lleras, mucho gusto. Paola Cubides. We have 60 children 60 children, yeah? here in the institution. This place is recent. It's 1986 we came here, and in 79 we were in another place. Okay, but you were there in 79. Yes, because I'm the founder of CRAN. You were the founder. Jeg tror jeg simpelthen, der er spisetid. Hola! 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 Muy bien! How are the conditions when a mother comes here and she says, I want to get my child adopted? Their normal background is, I would say, low class. They come from the countryside. Usually they have more children, and they want this child, particular child, to have what they can't give them. In fact, we are here because we are looking for a mother who adopted a child many years ago in 1979. So do you remember anything about this girl, Amparo Murcia? Yes, of course I do. Of course you do. Yes, because I was with her You were? about 8 or 9 years ago in Denmark when she was older. Yeah. And I met her because they had a party from all the Danish Danadopt children and for me, and she was there. So how much do you know about the mother, Beatriz Murcia? Well, about the mother, we do have in our files her ID card. You got the ID number, Yes. so we could go on and searching with the ID number. Yes. Hasta luego. Hasta luego. Yes. Ja. Godt. Det var meget rørende, men samtidig også meget givtigt, fordi vi har fået ID-nummeret på Nannas mor, og ID-nummeret er det, der svarer til et CPR-nummer, så nu har vi virkelig noget at gå videre med. Vi går videre.
Ja, Nana, det var altså Kran. Det var det sted, hvor du blev født. Ikke lige det her sted, fordi du var altså fysisk et andet sted. Men kvinden, du så, det var så grundlæggeren af stedet. Hvordan er det at se omgivelserne og se den kvinde, som i princippet tog imod dig? Det er mærkeligt. Jeg kunne ikke lige kende hende, men jeg kan godt huske et eller andet med, at jeg hilste på en dame, jeg ikke kunne forstå, hvad jeg sagde engang for nogle år siden. Eller for mange år siden, men det er mærkeligt at se. Jeg har set et par enkelte billeder af Kran børnehjem fra en familie, der var nede at besøge. Men ellers har jeg ikke. Hvad tænker du, når du ser de der små børn sidde dernede? At de har det godt. Det ser rigtig dejligt ud, og altså, der er grønt omkring, og sådan stort, og det er ikke indelukket, eller ubehageligt, eller dårligt. Så det giver et positivt indtryk af det? Der var ikke nogen børn, der ikke så ud til at have det godt, eller sådan var. Jimena, som altså er grundlæggeren af Kran, som så husker dig, fordi hun har mødt dig her i Danmark. Du kan kun huske hende vagt. Ja. Hun husker altså så også din mor tilbage i 1979, din biologiske mor. Og hun siger jo det her med, at ofte var det kvinder, som gerne ville give det her specielle barn nogle muligheder, som de ikke kunne give deres egen børn. Hvad betyder det for dig at få sådan noget at vide? Det var det, jeg håbede på et eller andet sted. Jeg har en eller anden grund altid regnet med, eller de sidste mange år regnet med, at det var en, der ikke selv kunne tage sig af sit barn, men at hun havde et godt hjerte i en eller anden forstand, og havde noget medmenneskelighed til at forsøge at give sit barn en anden chance. Men vi har altså fået nu et ID-nummer, og det er en slags CPR-nummer på din mor. Det lyder som en smal sag, når man står med sådan et i hånden, men det er det altså ikke, fordi der findes ikke noget personregister i Colombia, som vi har her i Danmark. Men det giver Torben Skov og tolken noget at arbejde videre med. Jeg er på vej hen til den lokale politistation i Bogotá. Jeg har Nannas mors CPR-nummer med, og på den måde kan jeg måske finde frem til hende. Ja, jeg har fået billeder her i Colombia, hvis man har mobiltelefon eller fast item, så får man mulighed for at finde personen. Så kan vi finde frem til hende? Ja, det håber vi. Okay, vi prøver. Bye. Okay, vi går bye. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. ¿Cómo está? Mucho gusto. Paola Cuide, de la televisión danesa. Estamos buscando en este momento una persona y solamente tenemos su número de identificación. ¿Podemos hacer algo con eso? ¿Nos puede ayudar a ubicarla? Sí, yo creo que sí podremos colaborarle en eso siempre y cuando ella le figuren propiedades, celulares, en una base de datos en los bancos. Entonces, pues miremos a ver de pronto qué número tiene de identificación. Número 27 980 687. No, en el momento no se encuentra registrada en la base de datos de la registraduría. ¿Qué otro dato tenemos de la persona? Tenemos el nombre. ¿El nombre? ¿Cómo se llama? Beatriz Murcia. Beatriz Murcia. ¿Más apellidos o algún otro dato? No. No, no tenemos más. No, señor, no se encuentra en la base de datos de nosotros, ni de la registraduría. Pero de pronto, pues, como recomendación, le podría sugerir que busquen el directorio telefónico, que es bastante extenso y tiene los nombres en todas las ciudades de Colombia, lo podría encontrar ahí. Es una posibilidad. Sí, señor. Ok, muchas gracias. Usted fue muy amable, gracias, hasta luego. Nå, Så skal vi finde en telefonbog. det skal vi nemlig. Så har jeg fået fat i den store telefonbog. Der er lige præcis 7, der hedder Beatriz Murcia. Jeg foreslår, at vi simpelthen ringer til dem fra en ende af. For din fyr. Ja, det må det i hvert fald. Buenas tardes. ¿Está Beatriz Murcia, por favor? Sí. ¿Usted la conoce? ¿No? Quiero saber si usted conoce a Amparo Murcia. Sí. Buenas tardes. ¿Está Beatriz Murcia, por favor? ¿No? Ok, muchísimas gracias. Hasta luego. Jeg fik hendes mand, og han sagde, at de kender ikke Amparo Murcia. De kender heller ikke Amparo Murcia. Det vil sige, det er den sidste, der røg der? Ja. Okay. Alle 7 Beatriz Murcia, det var i hvert fald ikke dem, vi ledte efter. Nu skal vi altså virkelig til at tænke kreativt. Ja, Nanna, der er 38 millioner indbyggere i Colombia. Der var 7 registreret, som hed Beatriz Murcia, og der var altså ikke nogen af dem, der var din biologiske mor. Så må han kæmpe for sagen. Ja.
Men man kan jo sige, hvilke overvejelser har du gjort dig om, hvorvidt din biologiske mor stadigvæk er i live? Jeg er ikke sikker på noget. Jeg kan huske, da jeg var mindre, fik jeg at vide, at der var et vulkanudbrud. Jeg tror ikke engang, det var i Bogotá. Det var vist i Colombia. Så tænkte jeg, siden da, der sagde jeg, der var, jeg tror 7 eller 8, så det er ikke sikkert, hun lever. Det kan være, hun er blevet dræbt af en vulkan. Så, det var en del af... Ja, det var en del af det. Det var faktisk slet ikke sikkert, at hun... Men nej, jeg har slet ikke gjort mig... Det kan jo godt være, hun ikke... Nu har du aldrig set et billede af din mor. Hvilke forestillinger har du gjort dig om hende som person og også om hendes udseende? Jeg har kun gjort mig tanker egentlig om hendes indre. At hun var et godt menneske, som egentlig bare ikke rigtig havde så mange muligheder i livet. Men når jeg tænker sådan efter, så kan jeg se en ikke så høj en med sort hår. Måske med en flad næse, men ellers ikke. Og det er også det, jeg er spændt på at se, om hun ligner mig fysisk. Lad os prøve at gå videre, fordi lige nu er der jo sådan set ikke flere spor, vi kan gå efter. Men som Torben Søgaard siger, vi er nødt til at tænke kreativt. Det gør han så sammen med tolken. Nu vil vi prøve noget, som vi aldrig har gjort før i Sporløs. Vi vil prøve at få bragt en efterlysning af Nannas mor i en af de lokale radiostationer, som er her i Bogotá. En af dem, den hedder Emisora Cotidiana. Hvis vi er rigtig heldige, så sidder der nogen og lytter, og måske kan hjælpe os med at finde frem til Nannas mor. Lad os komme ind. Hola, buenos días. ¿Cómo estás? Mira, nos dijeron que podíamos hacer acá un servicio social. Sí, sí, sí. ¿En dónde lo podemos hacer? Ok. Sigan y ya podemos. Okay. Es el disc jockey. Sí. Sí. Men herinde, vi sidder. Buenos días. Buenos días. Mi nombre es Paula Cuides, Torben. de la televisión danesa. Sí. Un placer para nosotros. Muchísimas gracias. ¿Cómo les va? Nosotros venimos acá a acudir a ustedes porque necesitamos hacer un servicio social, una búsqueda. Claro. Estamos buscando una persona que se llama Beatriz Murcia. Beatriz ¿Usted nos Murcia. puede ayudar con eso? Con muchísimo gusto. Sigan y se acomodan. Ok, Sillitas. muchísimas gracias. Y ya, a ver, Beatriz Murcia me dice que llama ella. 11 de la mañana, 56 minutos, 11:56, 4 minutos nos separan de las 12 del día. Estamos presentando Ídolos del Vallenato a través de los 107.4 Cotidiana en esta mañana de sábado espectacular. Y bien, hoy tenemos por acá la grata visita de periodistas daneses. Ellos vienen directamente, sí señor, así como lo escuchan, de la televisión de Dinamarca. Hola, soy periodista de televisión danesa, soy Torben Skov. Y por supuesto nos traen un objetivo bien importante, el cual voy a estar anunciando a continuación. Ellos están tratando de encontrar a la señora Beatriz Murcia. La señora Beatriz Murcia, si nos está escuchando, ella es de aproximadamente 50 años de edad, o si alguien sabe de su paradero, de su ubicación, puede comunicarse ahora mismo a través de nuestra emisora, de nuestra línea telefónica 8641-427. Emisora Cotidiana, muy buenas tardes. Beatriz Murcia. Sí, ok. Sí. ¿Cuántos años tiene? No, ok. Muchas gracias. No es. Sí, señor, Beatriz Murcia. Sí. ¿Cuántos años tiene ella? 51. Ok, sí, señor. ¿Y usted por qué la conoce? Usted es el hijo. Søn til hende. Ya. Ok, señor, ¿usted tiene de casualidad el número de cédula de ella? ¿Sí? Gracias. Sí. 27.980.687. Sí, Diahinas. Ja. Det lyder helt utroligt, men der er altså en mand, der ringer ind, og som siger, han kender en Beatriz Murcia, han er hendes søn. Og hvis ellers de her oplysninger er helt rigtige, så er der noget, der tyder på, at det er din biologiske mor. Ja. Og at der er en biologisk bror dernede. Hvad tænker du lige nu? Det er så stille. Hold da op. Kommer det bag på dig alligevel? Ja.
Ja, for jeg vidste jo godt, eller jeg har jo godt tænkt på, at det kunne godt være, at der var anden familie. Det er jo da vildt. Ja, det må være jeg tænker mig, hvor gammel er han. Jeg var ikke klar over, at hun var 50. Det var ikke så meget, egentlig. Men den oplysning får du i hvert fald, og du får jo så også oplysning, at hun lever stadigvæk. Men manden i telefonen, han er altså efter al sandsynlighed din bror. Og han fortalte os i telefonen, at moren har en lille bod på en markedsplads i en by, der hedder Tonia, der ligger cirka 100 km nordøst for Bogotá. Og der er Torben Skov og vores folk nu på vej hen. ¿Tu nombre es Beatriz Murcia? No. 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 Muchas gracias, disculpe. Muchas gracias. Det var det ikke. Ja, perdón. ¿Usted es Beatriz Murcia? Pérez. No Beatriz Murcia. Okay. Disculpe. Muchísimas gracias, qué pena con usted. Perdona. Buenos días. ¿Usted es Beatriz Murcia? Sí, señor. ¿Sí? ¿Qué? Señor. ¿Sí es verdad? Sí, señor. Sí. Sí. Soy periodista de televisión danesa. Señor. Hay una persona en Dinamarca que le está buscando. ¿Sabes quién es? No, señor. ¿No? No, señor. ¿No? Es tu hija. ¿Sí? Es tu hija. Ay, qué dicha. Sí. Es tu hija. Amparo. ¿Amparo? Amparo. ¿A dónde está ella? En Dinamarca. ¿Eso dónde queda, perdón? En Europa. En Europa. Pues un poquito nerviosa. ¿Nerviosa por Sí, qué? señora. Por la sorpresa que me dieron de mi hija. ¿Por qué no nos cuenta un poquito de su vida en ese momento en que estaba su hija, en que nació su hija? Pues, ¿cómo le digo yo? Yo estaba trabajando en Bogotá, donde una señora. Cuando yo me di cuenta que estaba embarazada, dije, Dios mío, yo estoy embarazada. ¿Cómo lo hago? Y el papá está en Santander. ¿Cómo hago para avisarle? Pero entonces, sin embargo, yo seguí trabajando, a mí no me provocaba la comida y yo seguí así. Seguí mi embarazo ahí hasta que una prima y otra señora que vivía en la casa de mi papá me dijo, eso no sea bobita, délo en adopción. Délo en adopción y me llevaron y me indicaron dónde quedaba eso. Eso que en Bogotá, más arriba del Restrepo. Y sí, como yo no tenía cómo mantenerla, cómo vestirla, me fui allá y la dejé allá. Y hasta el momento que me traen ustedes esa noticia tan grande, porque sí, en realidad, yo al principio lloré mucho, mucho. Muchísimo. Ay, qué bella. Ay, sí. La misma cara mía. Sí. Sí, la misma cara. Su persona, hablan con ella. Me hace el favor y me le dice que me perdone, que yo la quiero ver. Ja, der var din biologiske mor. Ja. Det er lige så bevægende for hende, som jeg kan se, det er for dig, og som jeg kan fortælle, sådan føles det også for mig. Nana, hun siger, jeg håber, at hun kan tilgive dig, eller at du kan tilgive hende. Hun siger også, hun synes, du ligner dig. Hvad tænkte du, da du så den her lille kvinde? At hun var lille. Men kan du se, du ligner hende lidt? Altså, jeg synes på næsen, men ellers... Hun har store kinder, men nu, jeg synes også, hun ser meget, meget gammel ud, i forhold til, at hun kun skulle være de her 50-51 år. Jeg tror ikke, hun har haft det nemt. Nej. Jeg tror bestemt ikke, hun har haft det nemt, så... Nana, hun sidder på det marked, og der sidder hun hver dag med sin lille bod. Og Sporløs slutter i dag anderledes, end Sporløs normalt plejer at gøre.
Og det gør det, fordi normalt vil din mor jo komme gående ind over for den side. Men vi har besluttet at vælge en helt anden løsning. For dernede i Colombia sidder en stor familie. Der er en far, der er 5 søskende, og der er din mor. Og i den her kuvert, der har jeg en billet til dig. Så du i stedet for kan komme til Colombia og møde din familie sammen med os. Og jeg håber, du har lyst til at tage med, og du er parat. Jeg siger ikke nej tak, det gør jeg ikke. Det lyder godt, så du er klar til at tage med? Ja. Nana, lad os pakke kufferterne, og lad os tage turen til Colombia for at møde Nannas biologiske familie. Torben Skov står klar til at tage imod os dernede. Hej. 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 Velkommen til Bogotá. Tak. Så er du her? Ja, det er. Så har du ikke ret lang tid til. Nana, nu skal du høre. Det er et katolsk land, det her, men det er ikke alle sammen, der er Guds bedste børn alligevel. Så på grund af sikkerhed, så kan vi ikke tage ud til den landsby, hvor din mor hun bor. Nej. Så det betyder, at vi har fået hende til at komme til et sted, hvor du skal hen om lidt. Yeah. Så møder vi hende der. Så er vi meget tæt på. Ja. Hola. Buenas tardes. Jeg synes, du skal gå ind i køkkenet. Ja. Det er min far. Det er din far. Og hvem er det? Det er din bror. Salvador. Jeg er overrasket over, hvor meget det betød for dem. Så jeg er glad for, at jeg gjorde det nu. Jeg tror, vi kan bruge hinanden til meget. Det håber jeg. Det håber jeg meget. Det er mit liv. Camilla Ottesen og SOS-teamet rykker denne gang blandt andet ud til en trappeopgang, der ikke rigtig er blevet, som den skulle. De gør det selv klogere nu.